Så to dejlige søde julepiger her i Tønder. Vi er ude at spille med Tønder Brassband. Men jeg troede, at næste I spiser næssekrød, men jeg kan se, at I spiser pølser. Ja. Det er jeg for. Men hvorfor er I hyggelige at spille inde i Tønder? Fordi det er en dejlig by, og så er der mange mennesker, og vi har en dejlig... stemning her i byen, og vi har også julehytterne og det. Og så er Tønder jo også kendt for deres lille juleby. Glæder I til juleaften? Nej, det gør jeg bestemt ikke. Jeg er sammen med familie, og det er rigtig, rigtig hyggeligt. Okay.